Og så har vi gået ind i dommerens tillægstid. Og så forærer de dem et mål. Nej, nej, nej. Hvordan kan de forære dem et mål så sent i kampen? Jeg kan godt forstå, at Kasim skælder ud. De giver simpelthen alt for mange mål væk. Men en kæmpe overraskelse. Sig en gave at få. Det var det bestemt ingen, der havde regnet med. Helt utroligt det her. Spil på fodbold, håndbold og langbold på Odset.